Jeg føler mig ensom i mit liv og kunne godt tænke mig at få flere venner. Hvordan gør jeg? Det lyder som om, du ønsker at bryde ensomheden og finde meningsfulde relationer. Kapitlet Alene i et fællesskab i bogen kan være særlig relevant her, da det fokuserer på, hvordan man kan tage små skridt for at række ud til andre, selv når man føler sig isoleret. Måske kan du begynde med et venligt hej til naboer eller kollegaer, eller invitere nogen på en kop kaffe eller en gåtur. Disse små, uformelle handlinger kan være en god måde at skabe forbindelser på, uden at det føles for overvældende. Kapitlet nævner også frygten for afvisning, som er en almindelig barriere, men understreger, at mange faktisk gerne vil have kontakt. De ved måske bare ikke, hvordan de skal tage det første skridt. Et andet vigtigt redskab er selvomsorg, som så beskrives i kapitel om at fylde sin egen kop. Ensomhed kan nogle gange hænge sammen med en følelse af at skulle passe ind eller gøre noget for at blive accepteret. Men ved at tage dig tid til dig selv og finde ro i, hvem du er, bliver det nemmere at opbygge relationer, der føles naturlige og givende. Hvordan lyder det at prøve nogle af disse små skridt? Det lyder rigtig godt. Kan du anbefale mig det første skridt? Absolut. Lad os starte helt enkelt. Det første skridt kunne være at finde en lille situation i hverdagen, hvor du kan sige hej eller give et venligt smil til en person i dit nærmiljø. En nabo, en kollega eller en person, du møder i den lokale butik. Selvom det virker som en lille ting, kan den slags små handlinger skabe en følelse af tilhørsforhold og åbenhed. Det behøver ikke være en lang samtale. Det handler mere om at skabe en positiv kontakt. Dette kan åbne døren for mere samtale næste gang, og måske udvikle sig til en kaffeaftale eller gåtur. Hvordan vil det føles for dig at starte på den måde? Jeg tror, jeg vil få lidt høj puls og føle mig lidt bange for, hvordan reaktionen den kunne være, men du har hjulpet mig med motivation, og jeg tror, jeg vil gå ud og prøve det af nu. Det er helt naturligt at få høj puls og føle sig nervøs. Det viser faktisk, at du gør noget modigt og betydningsfuldt. Den første gang kan føles udfordrende, men husk, at selv et enkelt hej eller smil kan være nok til at starte noget nyt. Mange mennesker vil sætte pris på sådan en lille gestus, og uanset reaktionen har du taget et vigtigt skridt. Jeg er stolt af dig for at prøve det af, og jeg håber, at det føles godt for dig bagefter. Husk også at tage en dyb indånding inden, og mind dig selv om, at du ikke skal opnå noget bestemt. Det er bare et lille skridt. Fortæl gerne, hvordan det gik, hvis du har lyst. Det kan du tro. Tak for hjælpen. Det var så let, og jeg er glad for at kunne hjælpe dig. Husk, at hvert lille skridt tæller, og det er fantastisk, at du gør noget aktivt for at ændre din situation. Jeg er her, hvis du får brug for flere råd, eller bare har lyst til at dele, hvordan det går. Rigtig god fornøjelse med dit modige skridt.